Rikke Andersen på Møgegården Straffer. Start 3. Sara Grumman Rosenblom holder kaffebanen. Møgegårdens Rafftop, efter Møgegårdens Raftagato, og fra Møgegårdens Apollo, og oprettet Stina Møgegårdens Schultz. Foregående rydder Emilia Kalima, fik af dommerens stil karakter 8,3, da der ikke var fradrag for fejl på banen, slutter hun på 8,3. Længe det er en hundelort,